I de næste 24 timer, kunne du kunne der skal Dingo fra her være inde i den her fantastiske Carlsen Sport trailer, og det bliver fuldstændig vanvittigt. Get up, man! Jeg kommer simpelthen til at streame alle 24 timer på min Twitch, så jeg ikke skal sidde helt selv i 24 timer og krasse af. Problemet er bare, Johannes, min dejlige kære editor, har fået lov til at kontrollere mit liv alle 24 timer. I skulle næsten høre det, Johannes lige sendte der. Det er altså en mand, der er topsuten. De fleste af jer derude, der ser min video, I ved allerede godt, hvem Johannes han er. Hvis ikke, så er han min editor. Han er en alt mulig mand, der klarer alt for Dingo far. Jeg har også tortureret dig før, og du skulle redigere alt ind i en video, jeg sagde. Så nu torturerer vi ham lige lidt. Kan du ikke lige redigere en kongkrone ind på mig? Lige Addison Rae, hun skal lige sidde på min skød, eller sådan et eller andet. Eller kaste hende over skærmen og eksplodere hende. Derfor så tænkte jeg, Johannes, nu er det din tur til at torturere Dingo far. Min første udfordring til dig, det er, at du skal have købt ind og pakket til at overnatte i Game of Thrones. Så ja, lad os komme ind og handle. Og nogle af de ting, du skal have med, det er en fodbold, en ekstra controller, valgfri snacks at drikke, 10 store bananer. Lad os se, hvad der er i bilen. Der er mad. 10 bananer. Hvorfor? Det er ikke, Johannes. Hvorfor? Det er det Game of Thrones. Det skal Dingo for at være i 24 timer. Som man kan se, så er den her video altså sponsoreret af Carlsberg Sport. Og så tænker jeg, hvorfor? Det er fordi Dingo for her, han er blevet Carlsberg Sport. Det har jeg glædet mig rigtig længe til at sige. Og det de simpelthen har givet mig, det er den her gamer trailer. Jeg kommer til at komme ud til events, diverse ting, så I kan altid skrive eller ringe, så skal vi nok finde ud af noget med den her gamer trailer. Så Carlsberg Sport, endnu en gang, tusind tak for gamer traileren. Dingo for her har været i gang i godt og vel 2 timer nu, fordi han har sat det her op. Oh. 24 timer stream, det bliver godt. Lad os se, hvad dagen bringer. Let's go. Dingo far, han er jo inde i en trailer, og jeg må teorien ikke forlade traileren. Det eneste tidspunkt, jeg må, det er, når Dingo far, han skal lave bummelumski. Det skal man jo. Det kan jeg jo ikke gøre ind i trailer, vel? Det går ikke jo. Og vi kan få en room tour. Det kan de faktisk godt. Se over til venstre chat, hvis Dingo far trænger luft. Bum ned igen, hvis ikke har luft. Hvad er luft? Herover, der er tv-skærm. Der er en PlayStation 5, der er til begge sider. Rigtig mumser. Skal vi høre, hvad den kære Johannes, han simpelthen har fundet på. Han styrer min dag i dag. Det skulle aldrig nogensinde have gjort, men han styrer min dag. Jeg håber, du får dig godt tilpas og slappe af, fordi nu begynder helvede. For nu kommer den første reelle challenge. Du skal vinde 5 Weekend League kampe med et bronzehold. Du må ikke stoppe, før du har vundet 5 kampe, og du må kun bruge bronzespillere. Altså, en mand, Johannes, der officielt har topsuten. Ved du hvad? Så lad os da komme i gang med challenge. Vi skal have nogen, der kan lidt. 50 i skud. Hvordan skal jeg nogensinde vinde en kamp med ham? Man skal aldrig nogensinde lade Johannes styre ens liv. Det er det værste, man kunne forestille sig. Anti-Johannes. Navnet bliver Anti-Johannes. Det er simpelthen holdet. Jamen, jeg ved bare, jeg kommer ikke til at lave så meget som et kvartmål. Vi kommer der bumse fra nu. Kan I høre, hvem det er? Kan I høre, hvem det er? Der er reunion med Fred. Fuck, det er længe siden vi egentlig har siddet sammen. Det er virkelig længe siden vi har streamet sammen. If they are inside of me. Ej, seriøst, hvor er det fedt det her. Ja. Hvad sker der? Velkommen til. Men hvad vil du gøre i nat? Ligger jeg bare med madrasse og sover. Hvad mener du? Skal du ikke streame 24 timer? Jo, med Soulstream. Soulstream? Ja. Det er løgn. Det er da rigtigt, chat. Det er bedst en duo i DK. Åh, det er fandme. Det er også bare tider. Kan være, at duen kommer tilbage. Kommer den klink tilbage på scenen? Og det værste er, siden tid, hvis du kommer tilbage, er jeg der så? Nej. Jeg tror, at Fredberg han er på scenen i 22. Vinder han i Superligaen? Ja. Vinder han ikke i Superligaen? Nej. Ja, det er der, vi er ude. Det gør det. Det slutter der! Får du også? Ej. Det er godt, vi er udenfor. Ej, det stinker over helvede. Det stinker da overhovedet ikke. Jo, det gør det sgu da. Er der nogen, der laver ikke stinkebrød, så stinker over? Johannes, han har en challenge her. Vi kan lige høre, hvad han siger, Johannes. Skal vi prøve at høre, hvad han siger? Og nu er det blevet tid til challenge nummer 3. Jeg havde ellers tænkt mig at belønne dig, for at du havde gennemført challenge nummer 2. Men du har bare siddet og hygget med Fredberg i flere timer. Så nu kommer der en lille straf. I stedet for, at jeg havde bedt om, at du skulle bestille mad fra et eller andet lækker sted, så nu skal du bestille mad fra det værst bedømte spisested i din by. Så vi skal have lortemad i dag. Så vi skal efter Fredbergs lige smuttet og sådan noget, og vi begynder at blive lidt sultne og sådan noget, så får vi lige bestilt noget mad, hvor det dårligste sted der er. Inden da, så kan vi jo godt lige prøve lige at gennemføre challengen. Jeg skal faktisk også snart tisse, og det skal jo faktisk være en flaske. Jeg må kun forlade det her sted, hvis jeg skal lave bummelum. No, okay. Så skal du pisse i en flaske? Ja, det bliver jeg nødt til. Det er jo fuldstændig vanvittigt scene. Det er godt, jeg skal skride af helvede til nu, gutter. Jeg skal have lækker grillmad. Tak for det, Fredberg. Det har været en fornøjelse. Hulchat. Vi skal simpelthen vinde 5 vikende kampe med det her pis. Og det værste, jeg skal faktisk virkelig faktisk tisse meget. Jeg bliver nødt til at gå ind og tisse i en flaske. Yo! Heldigvis. Vi har sprit. Sender 5.000, hvis du bunder den dunk. Tag, rol nu. Johannes bestemmer min dag. Men jeg kan da godt mærke, det første og sidste gang, han nogensinde skal det. 1-0 til Dingo! Tackle dog! Laver de! Jeg har lige fundet på den der faktisk. Jeg har lige fundet på jubelscenen. Den tager du med mig. Fuck. Ej, vi har ikke engang skiftet formation. Og alligevel er vi gode. Du er lækker. Det er du også, Oliver Banan. Er du kynisk? Som ingen anden. Åh, hvor er det ærgerligt. Vi synes, vi gør alt rigtigt. Ja.
Gå den der ind, mand. Vi er tilbage. Kom nu derude, alle sammen. Nej! Kom nu, chat. Det er nu eller aldrig. Fuck. Kom nu, chat. Den første kamp, jeg brugte til hold. Jeg skal vinde, jeg skal vinde, jeg skal vinde. Og han skyder selvfølgelig til højre. Ja! Han tror ikke, jeg skyder to gange i vinden, selvfølgelig gør han ikke. Og så tror han, jeg står i vinden, fordi jeg skyder to gange i vinden. Men så skyder han i vinden alligevel. Det gør han! Han er så klog inde i min hjerne. Og han tror, jeg skyder midten igen. Men det gør han ikke. Det gør nemlig ikke, nej. Og til højre. Dingo daddy. Nu har vi vundet en kamp. Om det er fem sejre, fem kampe. Jamen det er fem sejre. Kan man godt bakke ud af challengen og så sige fuck dig, Johan. Vi spiller en, og så tager vi straf. Ej, vi tager igen. Man kan ikke bakke ud. Kom nu, Dingo, mand. Vi tabte simpelthen. Jeg synes godt nok, vi gjorde, hvad vi kan. Jeg synes, vi prøver en kamp mere. Vi tabte, Johannes. Du får lige den her ude. Vi har spillet tre kampe, og vi har tabt to streger nu. Jeg kan godt mærke, psykosen begynder at ramme. At jeg vandt en kamp, det er et mirakel. Nogle gange så sker der det, chat, at challenge er simpelthen bare for hårde. Og det er den her. Jeg kan ikke vinde fem kampe med fem Brøndby-spillere på mit hold. Så Johannes, jeg vil høre, kan vi gå på kompromis? Kan vi gøre et eller andet, for at vi får ændret den her challenge? Okay, Johannes, han siger simpelthen 500 armbøjninger inden kl. 12, og challengen er glemt. Jeg gjorde virkelig mit bedste for at vinde de der kampe, men altså, mine tanker de er på Olivia lige nu. Jeg har fundet ud af, at jeg har ikke bare én Olivia i chatten. Jeg har tre eller fire Olivia i chatten. Der er så mange kvinder ud af 700, at der så er fire kvinder. Så jeg kan ikke koncentrere mig, fordi der er så mange mumsede Olivia i chatten. Jeg er jo pro-gamer jo, så jeg er ikke vant til kvindelig opmærksomhed, vel? Hvad er kvinder? Hvem er kvinder? Hvordan ser de ud? Challenge accepted, brother. Så vi skal tage 500 armbåndinger. Jeg tænker, hvor mange tager man ad gangen? 30. 30 ad gangen. Og jeg tager dem herude, så stille og roligt. Det var hurtigt 30. Vi mangler 470. Vi var hurtigt. Vi blev 30. Jeg havde glemt råstyrken. Fuck, jeg er stærk, mand. 100, chat. Det var 20% igennem. Der er fire Olivia, chat. Det kan ikke være rigtigt. Skud ud til alle mine Olivia, baby. Lovlig, vil jeg sige. Kom og tag mig. Det vi skal nu, chat, det er, at vi skal ud og hente. Det kan vi ikke, men vi kan åbne op. Så Krøjs Lukas Blasek kommer ind og hygger og ser Champions League-finalen med os. Det er vogn, vi er inde i med setup. Det hele er her. Hey! Godt se det, Krøjs! Godt nu, mand! Det er gamertræner. Det er Dingo Fart. Gamertræner. Normalt så skal mit setup jo ikke være her. Så kommer der til at være to sækkestole her. To sækkestole der. Kan man spille PlayStation 5 derovre, PlayStation 5 derovre. Men er den ikke sindssygt? Så kan du lige tage den bag på C1'eren. Så kan I lige stå derude og spille fodbold, og jeg skal sidde her. Jamen, fordi det er en del af challengen, jeg ikke må forlade den. Nej, jeg ringer til Johannes og hører, om vi kan gå på kompromis igen. Hej musemor. Hvad hedder det? Det er fordi Krøjs og Lukas Blasek er ankommet. Og de står og spiller fodbold derude, og chatten siger, at jeg bliver nødt til at gå ud og spille med dem, fordi det er content. Ja, så det jeg spørger dig om, det er, om jeg kan få lov til at gå ud og spille fodbold med dem i 5 minutter. I 5 minutter? Ja, i 5 minutter. Okay. Jamen, det er meget nemt, altså. Så vil du lige fylde 250 armbøjninger oveni dem, du har i forvejen. 250 armbøjninger oveni? Ja. Det kommer ikke til at ske. Jeg bliver i traileren. Krøjs og Lukas Blasek, I må hygge jer derude selv. Nej, jeg tager pis. Jeg tager pis. Vi må gå ud og hygge. Vi går ud og spiller lidt bold. Tusind tak for det, boss. Jeg går ud og hygger lidt, og så ender jeg inde i gamertræningen bagefter. Det er jo ikke værd, chat. Det er ikke mit skyld, hele chat. De dræber mig fuldstændig. Det er hver gang, de prøver at slagte mig hele tiden, jeg skal gøre. Jeg kan ikke mere. Jeg går amok. Minimum en. Jeg går amok. Eller vi tager max 3, okay? Bare fire der. Du tog fire. Ja, jeg ved godt, at jeg er den eneste rødhår her. Jeg bliver fandme nødstemt på sindssygt. Jeg kan ikke. Jeg går amok. Jeg siger, at min ens hold er så deprimerende, at det ikke gider gå efter den. Det er helt sikkert, at jeg går fucking amok, man. Hvor er den mikrofon, vi sidder med her? Ja, den er Krøjs siddet om på. Den er Krøjs siddet om på, ja. Det er ikke rigtigt noget. Jeg ved det ikke jo. Jeg går fucking amok, mand! Du er virkelig god til at sige det der. Krøjs, han nævner mig i armen. Han nævner mig i armen, bare fordi jeg siger, at han har siddet over på min mikrofon. Jeg kan ikke finde hjem, jeg ved ikke. Du kan lige så meget. Det kan du også gøre. Har I hørt det? Krøjs og Blas, de skal ud og bagsæde, de bliver mere lidt. Og connect.
Så kom! Det vi skal nu, vi skal finde det dårligste, vi overhovedet kan finde. 3 ud af 5, 3 ud af 5, vi skal have det dårligste, vi overhovedet kan. Okay, chat, vi tager det her, det er det dårligste, vi kan finde. Det er 3 stjerner ud af 5, det er rimelig skralt. Det kan jo godt være, det smager godt, jo. Altså, må det ikke, det smager godt. Vi bliver nødt til at sætte hurtigt 30 armbøjninger. Fuck, vi mangler mange, chat. Og vi har ikke en skid tid tilbage. Jeg føler, at min skal eksplodere. Så er vi på 400. Okay, vi tager et pizzabrød. Vi tager sådan en her. En pizzabrød med kylling. Olivia og Berthe, de vil gerne komme og hygge. Chat, hvad tænker vi om det? Er de inviteret? Ja, nej. Måske. Okay, skal I have noget med sig? Skal jeg bestille en pizza og kylling til jer også? Eller hvad? Eller hvad er vi ude i? Du vil gerne have en stor pomfrit. Vi skal først lige hurtigt have armbåndet. Det er rigtig, det mange vis. Dingo fars chest. Det begynder godt nok at være træt. Lige mens du færdiggør dine 500 armbøjninger, så har jeg challenge nummer 4 til dig. For du skal nemlig give noget tilbage til communityet på Twitch. Find en random dansk streamer med 1 eller 0 seere og donér 1000 kroner til ham. Jeg har bestilt en dårligste restaurant, jeg overhovedet kan finde. Jeg får mad om lige præcis 59 minutter. Lad os se, hvad der sker. Indtil da, så skal vi ind til det. Vi skal nemlig ind og donere et stort beløb til en lille hyggemis. Til en lille hygge dansk streamer. Kanal på dansk, ser lav høj. Okay, en der har cam. Og det er så fordi, vi skal gøre lidt for folk. Vi skal gøre lidt for folk. Ham her. Ham her er det fucking legende. Nu donerer vi 1000 kroner til ham. Og hvad skal vi hedde? Det skal selvfølgelig være Olivia. Ja, det er Olivia. Olivia, der sender til ham. Okay, er vi klar, chat? Lige sig, du kommer med en reaktion, bro. Ja, Jeg har lige fået fucking doneret 1000 kroner. Selv tak, bror, men du kan takke min editor, Johannes. Jeg kan købe nye skins, chat. Han køber nye skins. Mor, jeg har lige fået doneret fucking 1000 kroner. Fuck, hvor er han sød. Han ringer til hans mor. Hvad fuck, Dengo? Holy shit. Hvad så, bror, mand? Dengo er fucking med på min stream, hvad fuck? Hvem er Dengo? Hvem fuck er Dengo, mand? Det var den helt rigtige. Sådan noget, det gør mig faktisk glad. Hvad laver jeg nu? De sidste 30 armbøjninger. Vi gjorde det, chat. 500 armbøjninger. Jeg fortæller dig, at mit chest var ved at kollapse til sidst. Jeg tror, det krøjs, det kommer. Nej, hvad sker der her? Der kommer damer, der kommer krøjs, der kommer toiletpapir. Mad kommer også nu. Alt eskalerer. Mad, krøjs, damer, alt. Hold det op, mand. Jeg kommer op! Kom nu! Jeg kan lige bruge stolen, ja. Nej. Sæt dig på mig. Ja, hun er altså iskold, Olivia. Nå, jeg er det sagde. Chat, vi ser, hvad Olivia har gjort. Ja, hun er lige anker, hun føler sig virkelig hjemme. Det første, hun siger, det er, at jeg skal sætte sig på hende. Og det andet, hun gør, det er at lægge et tyk gummi her. Sagde du til Dan, at han skulle sætte sig på dig? Ja, men det var ikke sådan. Olivia, hun er vild, chat. Nej. Okay, det her, det er det dårligste bedømte, der var. Det ser da fint ud, gør det ikke det? Helt fint. Hvor meget har du givet for den? Ikke så meget. Okay, godt nok. 50 kroner, var det? Ej, det er meget for pizzabrød. Det er meget for pizzabrød. Er det? Ja. Det er brokenjuling. Jeg køber bare finans. Det her, det var en dårligste bedømme, der overhovedet var. Og det smager slet ikke dårligt. Hvis det her, det er 2,5 stjerne, så tør jeg ikke at smage før. Har I egentlig hørt historien om krøjs og min mikrofon? Nej, det kan jo stoppe. Det kan det er fuld af pizza. Jeg sværger en dag, det bliver sværget færdigt. Det var bare fordi, I begyndte at sige, sæt jer på den. Så var der bare en historie med mikrofonen og krøjs. Prøv, du tror folk, mand! Jeg går amok, mand! Hver gang, mand! Jeg kan ikke mere! Det, der skete, var, ikke? Jeg var hjemme hos JK. Fjerde 100 kroner doneret eller sådan noget. Skulle åbenbart twerk på stream, ikke? Så jeg vælger så... Jeg vælger så at vende mig rundt og twerk og sådan noget, ikke? Nej, men så kommer jeg til at ramme hans mikrofon sådan der. Og så til ham. Så er vi tilbage i chat, og vi connecter. Og I tænker nok, hvad skete der? Ingen ved det. Jeg skulle simpelthen bruge blommen for meget. Jeg ringer til vagten. Jeg har lige forladt gamertraileren. Jeg presser virkelig for at holde. Så jeg tager den ene reelle pause, jeg må tage. Så vi er på vej hen til lokum. Jeg skal lige have ringet til vagten og sagt, at det kunne forresten lave bruge okay, chat, nu er vi nede på lavt niveau. Dingo fra Mixer Magi. Jeg lukker øjnene om. Ses. Er det godt? Morgen. Vi har simpelthen tampet, som vi gør det hele med. Vi har sovet cirka et par timer. Johannes, men han har en challenge til os, chat. Så er vi klar igen til næste challenge, og den her, den bliver lidt mere sød. Fordi jeg tænker altså, du skal ud og have lov til at strække benene lidt, fordi du har siddet her den hele nat. Så ud og lav 500 jongleringer. 500 jongleringer, chat. Ej, hvor er det lækkert, vi kan få luft, chat. Er vi en? Det var 500. Carlsberg Sportatleten, Dingo. Om jeg er jongleringsmand eller fifemand, ingen ved det. Vi tog 500, og så stoppede vi. Pete ringer, chat. Hvad så, Pete, min dreng? Kører det? Hvordan går det? Det går i hvert fald. Det går. Vi lever, og vi trækker vejret. Hype i chatten. Dingo far, han takker simpelthen af for dag.
på Carlsberg Sportvognen, så vil jeg sige til Johannes, dingo far, det skal nok få hævn. Nu står den 1-1, det skal nok få hævn igen. Ikke også, vi skal have til 2-1 igen. Vi skal torturere Johannes en dag. Watch out, my boy. My love's like a black cross sun, so bright when it burns, so dark when it's done. So hard to relate to, but when I find myself